3 gerningsmænd røvede her til morgen Mølby Bank og kom i stedet med et endnu ukendt beløb. Vi stiller op til vores reportere, Oliver Sørensen og Rasmus Horne Andreasen, der befinder sig på stedet netop nu. Ja, jeg står her ved banken sammen med chefen for banken, Mia. Var du til stede, da røveriet skete? Nej, jeg var til møde. Hvad skete helt præcist? 23 de hoppede ind af vinduet, og så stjal de en masse penge. Vi ved ikke præcis hvor mange. Men Rie, en af vores ansatte, hun fik fat i en af dem og fik 380 møl ud af dem. Men vi ved ikke, om de har fået fat i flere. Ja. Var der nogen, der så noget? Hvad er de ansatte? Ja, der var en, Jakob, han så noget, men han har vist også sagt det til nogen, hvad der er sket. Jeg ved ikke præcis, hvad der er sket. Ja. Har de prøvet at beskrive gerningsmanden på en eller anden måde? Ja. Den ene, han er høj og sådan lidt løbestejsfarvet hår. Og den anden, han er cirka 160 og også løbestejsfarvet hår. Og den sidste, han er mørkhåret og også de der 180-70. Ja. Hvad vil I gøre? Vi ville vente på, at vi har sendt det videre til byrådet med, hvordan vi reagerer og om der eventuelt kan komme betjente i byen, eller hvordan. Det er sådan set det, vi har sendt det videre til byrådet. Ja. Hvordan var det muligt? Har I styr på jeres sikkerhedsforanstaltninger? Det synes vi egentlig, vi havde, men der var et åbent vindue, og vi sad og talte penge derinde, og så var der ikke nok bemanding på, og så skete det. Ja. Men tak for interviewet. Der er desværre ikke kommet nye spor i sagen om det formodende bankrøveri, så vi venter med spænding på politiet, måske opklare noget. Og til noget helt andet. Velkommen tilbage til Mølby News. Park- og vejarbejderne er på det seneste blevet voldsomt kritiseret for deres hurtige kørsel. Derfor tog vi ud for at se, om det også skulle passe, at de er livsfarlige for fodgængere på græsarealet omkring Mølby. Vi er blevet beskyldt for at køre for hurtigt her på Mølbys arealer. Hvad siger I til den beskyldning? Det gør vi ikke. Altså, vi kører rundt her. Hvad mener I med, det er ikke noget? I kører for hurtigt? Hvad mener I med det? Vi kører ikke for hurtigt. Folk beskylder for at være livsfarlige, når I kører rundt omkring. Med jeres kæmpe vogne og store køretøjer. Nej, det gør vi ikke. Hvordan ville I have det, hvis der nu er nogen, der kom til skade? Fordi vi har hørt flere meldinger om folk, der har været tæt på at blive kørt ned her. Så vil vi jo stoppe. Ja. Vil I simpelthen stoppe med at arbejde på... Nej, vi vil ikke stoppe. Hvad med at køre langsommere? Vil I overveje det? Måske? Ja. Park- og medarbejderne nægter fortsat at sænke fart. Og tak fordi I så med i denne omgang af Mølby News. Vi ses i restaurant Mølby. Vi ses i Mølby.